hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Jesper, først og fremmest blev denne 3-2 til Silkeborg i premieren. Prøv at sætte lidt ord på kampen, som du oplevede nu fra bænken. Altså det primære, man lige har ramt af lige nu bagefter, er jo sådan følelser, og derfor så ærger vi os alle sammen over og resultatet. Og det skal vi også gøre. Fordi vi har en grund til, at jeg har fornemmelsen af, at vi burde have fået et bedre resultat ud af den der kamp. Og det så sagt, så skal der også nogle ting i løbet af kampen. Blandt andet det første mål, som nok ikke kommer til at ske igen lige foreløbig. Og det er sådan nogle ting, vi ikke lige helt har kontrol over, og derfor kan svært være at forberede os på osv. Jeg tror, hvis vi spillede første halvleg igen, det er også lige det, jeg har sagt til drengene, altså hvis vi spillede første halvleg igen på præcis samme måde, med præcis de samme beslutninger, så kunne vi lige så godt have haft et resultat, der hedder 3-0, end de der 2-2. Så synes jeg stadigvæk, at det er fantastisk flot, at drengene bare lykkes med, på trods af den der svære start, og holde sig til planen, og i øvrigt også opleve, at planen virkede, som jo gør, at vi faktisk på mange måder spillede en rigtig, rigtig, rigtig flot første halvleg, hvor vi lykkedes med at klemme Silkeborg ned på en måde, som de nok sjældent kommer til at opleve. Og så med det høje pres, og på den måde var det en rigtig god præstation hele vejen rundt i første halvleg. Så jeg tror, vi skal lade være med at lade os suge for meget ned i følelsen af ævelse, for jeg tror, der var meget godt at hente i den der første halvleg der. Ja. I kommer jo direkte fra en preseason, hvor I selvfølgelig har arbejdet på nogle ting. Hvis du sådan skal drage nogle paralleller til det, I har rent og lavet i opstarten, og det du så i dag, hvad var du så mest tilfreds med? Jamen og det er det, vi skal sørge for at måle på. Vi skal jo gerne tjekke, om det vi øver os på, også er det, vi bliver bedre til. Og sådan skulle det jo gerne være. Og det er helt klart min fornemmelse, at det, vi havde fokus på til at starte med, som var, hvad gør vi, når vi ikke lige har pres på bolden? Jeg ser ikke Silkeborg hold, måske til sidst, hvor det hele går lidt op i 10 mod 11, og sådan jagten på et resultat og så videre, så synes jeg, at jeg ser et hold, som lykkes med at begrænse et rigtig dygtigt Silkeborg-hold på bolden, med at skabe chancer, når vi er nødt til at forsvare os lavt. Det er omstillinger primært, de er farlige på. Men jeg ser også specielt i første halvleg, men faktisk også i anden halvleg, at en god struktur og på det høje pres, som var det næste, vi havde fat i, hvor vi så nogle spillere, der fulgte en gameplan, og i øvrigt arbejde i relation til hinanden og så videre, og lykkes med at vinde bolden i nogle gode situationer. Så det er det, vi har arbejdet med, og derfor er det også dejligt at se, at de evner at bringe det ind i kampen på den måde, som de har gjort. Ja. Daniel humpede ud på krykker. Har I noget overblik over, hvad der er sket med ham? Nej, det var jo også en af de ting, som er uheldige, ikke? Og det er jo der, de scorer det sidste mål og så videre. Vi har ikke noget overblik over præcis, hvad der skete med Danny. Jeg tror, han bliver undersøgt lige nu, mens vi står og taler her. Men primært så er det uheldigt for Danny, som lavede et godt indhop i den sidste træningskamp, og i øvrigt også havde ingen god, hans første aktion var god inde på banen, og så ender han med at gå ud efter det. Så det er primært synd for Danny, og selvfølgelig sekundært for holdet. Mm. Nu har du taget over på det her hold, og det er jo selvfølgelig et nyt U19-hold, står jeg laver gåseøjne. Der er jo selvfølgelig mange af spillerne, som har været inde over holdet længere, men I har jo sagt farvel til nogle spillere, som har fyldt meget, tænker jeg, på Narte og Bischoff, Svartov i perioder. Så altså, hvad er det for en hold, I er i gang med at bygge op med? Eller du er i gang, du er også ny på cheftrænerposten. Og sådan, det er jo en præmis, kan man sige, i ungdomsfodbold, at holdene skifter på den måde, og det kan være svært at skabe kontinuitet. Men vi skal også være bevidste om, at det er jo det, der er opgaven, og når folk rykker videre, fordi de er dygtige nok til det, så skal vi jo prøve at anskue det som en mulighed og ikke et problem. Altså, så er der jo et rum, at nogle andre skal træde op i og fylde. Og på den måde synes jeg faktisk også, at det var en rigtig god præcision. Altså, der er nogle af de der drenge, som er tættest på Superligaen, som lykkes med at præstere en god kamp, altså sådan rent fodboldmæssigt, men også lykkes med at agere som de samlende leder
hvad hedder sådan noget, skikkelser, som vi har brug for, at de også gør. Ja. Så det synes jeg også var gode tegn. Kan I mærke også nede i kælderen, når I sådan går rundt i dagligdagen, at der er to 05'ere, som har gjort det rimelig godt på førsteholdet i den her sæson? Altså er det noget, der giver noget til sådan moralen nede i kælderen? Altså, vi taler jo bare om, at det er fedt, hver gang de får lov til at spille, og i øvrigt jo mega stolte af dem, når de gør. Og selvfølgelig især, når de præsterer så godt, som de gør. Men jeg håber, at drengene, det er mest den dialog, jeg synes er vigtig. Drengene imellem og hver især bruger det her til at blive opmærksom på, eller være bevidst om, at der er jo mulighed for at komme igennem her i Brøndby. Og det er de jo de bedste eksempler på. Det er de jo alle dem, der er i førsteholdstruppen, som har masterclass baggrund. Men dem, der kender de jo særdeles godt, jo. Fedt. Og næste opgave er i Vejle. Jo, Vejle. Ude. Ja. Men vi fortsætter. Og jeg tænker på, at vi går jo videre til næste, hvad skal man sige, emne. For som vi vendte tidligere, så føler vi noget langt med det, som vi har arbejdet med. Og så åbner der sig jo hele tiden. Det er ligesom sådan et håndværkerprojekt, hvor man... Når man piller væggen ned, så er der nogle gange lige et andet problem bagved. Så der er nok at tage fat i. Og det ser man jo også, og drengenes oplevelse er også, at der er noget ærgerlighed omkring at miste de her kampe på... Ikke så meget på de personlige fejl, det er, hvad der sker, men på den der slags mål, de der omstillingsmål. Mm. Så det skal vi være opmærksom på. Tak for det. Selv tak.